alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi ud og male den her. Det her det er anden del af 60 Sub Special serien. Der kommer 3 dele. Man kan se her er bilen her. Og det er den her blå, vi skal bruge til at male den. Så det er den lige her. Og den her bil her, den er faktisk blevet malet med den her blå farve. Så det er en super fed blå farve, som vi skal male den her med. Så jeg tænker bare, at vi skal udenfor og begynde. Så er vi kommet udenfor, og bilen står her. Og det er meget vigtigt, inden vi maler selvfølgelig, så skal vi ryste. Og ja, det er også meget vigtigt, at vi giver den nogle tynde lag, sådan at der ikke kommer for mange ting. Altså der ikke kommer for meget af det. Sidste gang lavede jeg den fejl, at der kom de her små kruseduller i malingen. Og der skal helst ikke komme kruseduller i malingen. Så det vi gør, er, at vi lægger nogle små tynde lag på den her fede blå. Og vi starter bare med at ryste. Vi er lige rystet, og vi er klar til at male. Så vi tager proppen her. Så er vi klar. Første sprøjt. Inden man er færdig med at male, så er det meget vigtigt, at man tager sin maling her. Så vender man på hovedet, og så maler man her, indtil der ikke er mere blå. Sådan der. Fordi så er der ikke noget maling, der tørrer i sugerøret, og så kan vi også bruge det næste gang. Bum. Så tager vi den her af. Bum. Bum.
Bum. Sætter vi låg på. Nu har vi simpelthen malet bilen her færdig. Og den er da blevet super fed. Vi skal have den indenfor nu, så vi kan kigge på den ordentligt. Prøv lige at se. Nu har vi fået bilen malet, og den står her. Så jeg tænker bare lige, at vi gør sådan. Så er den kommet på hjul her. Og jeg synes, den ser sindssygt fed ud. Jeg kan lige skubbe den lidt. Ja. Oh, hell no!